Nej, sig bare, nej, jeg kan ikke gå around her, dog. No, it's a byggerod. Kom op her, dog. Kom, no, sig bare, kom. Nej, nej, Sena, nej, ud, kom ud, op her, dog. Velkommen alle sammen til en video i dag. Det er en julevideo. Jeg har ikke kunne finde et bedre medvært til at have taget min søde kæreste Maja med i dag. Nicky, han, vi kunne ikke. Der gik noget sygdom og noget corona og lidt af alt muligt mærkeligt vej. Er vi begyndt? Du står simpelthen og skriver telefon midt i min video. Det her er ikke en sponsoreret video, det her det er en julevideo. Og det vi skal i dag, vi skal som to voksne mennesker i en direkte sender. Vi sender simpelthen live direkte fra en fugtskade. Det her det er vores tidligere soveværelse. Vi står lige nu inde i walk-in closetet, og der er hverken loft eller noget som helst. Der er faktisk bare beton og tagsten. Det er primært det, der er herinde. Og så er der selvfølgelig også en god gang gasbeton og lidt asbestrester. Men det skal ikke forhindre os i det. Jeg drikker jo faktisk kun normalt i arbejdstiden. Det er det eneste tidspunkt på dagen, hvor jeg drikker. Og det er jo som regel ølsmagsvideoer. Og det er jo en del af mit arbejde, så der kan jeg også trække fra. Det er jo super lækkert. Så det, der skal ske i dag, det er simpelthen, at vi skal smage på juleøl. Og du er ude og købe en 30-40 forskellige juleøl. De står på række herude. Ja, jeg troede ikke, du var meget sjov. Jeg troede ikke. Jeg troede ikke, du var meget sjov at drikke dem, så jeg havde købt mange. Ja. Nu der er også et glas, der er lidt små. Ja, fordi vi skal ikke være for fulde. Vi har trods alt en lille datter, så vi kan ikke drikke os fuldstændig spongelis, som mig og Peter gjorde. Men om ikke andet, så bliver stemningen nok lidt højere. Der kommer nok nogle sandheder frem på siden af mig, lige snart, at hun får lidt indbrud. Men jeg tænker, at vi starter med den første ølskade. Ja, du henter. Det er den første, vi skal smage på. Det er en Adnams. Jeg ved godt, du viser den. Pst, sådan ser den ud. Jamen, jeg har jo lavet. Jeg har blevet lavet dem alle sammen, skal jeg. Nå, okay. Så den putter ind. Den har et alkoholprocent 7,2. Ja. Du har tænkt, at vi skal være fulde, hva'? Nej, det var meningen, at vi skulle være piger. Har vi en skål, vi kan putte det, ligesom ved ikke vinsmagerne? Det skal bælles. 1 ud af 14. Glædelig jul. Og glædelig jul til jer, der sidder derude. Glædelig jul. Det er juleaften i aften. Det er det. Det er det faktisk. Det er faktisk juleaften, ja, i aften. Skål. Ja, der smager lidt af. Jeg åbner lige vinduet, så man kan hælde ud af vinduet. Skal jeg gøre det? Det er ikke en bæller. Det vil jeg sige, det er ikke en bæller. Jeg synes, det er meget dejligt. Du synes, det er meget god. Ja, jeg kan godt lide. Den er ikke sådan, du ved ikke. Den er ikke sådan. Det er slet ikke til skatten. Okay. Det er at beskrive. Du beskriver alt for godt. Sorry. Det er ikke en bæler, den smager okay. Au, for helvede. Hvad for mig? Fra døren af. Herfra? Eller nedlagt dør? Fra hullet i væggen, og så frem. Okay. Der er jo ikke noget bedre her. End simpelthen at stå og arbejde. Ja, tak skal du have, skat. Det er en Mikkeller, skat Bas. Skal du se her, lille pus. Og så katten, hvad katten? Det siger en 6% os. Og så Santa's Hobby Helpers. Ej, for helvede, undskyld. Du kunne lave lofter. Faktisk er der plads til loft. Ja, der, det siger kip. Ja, det troede vi ikke, der var. Åh, oh, det er og den er pæn. Gyldne, du var. Fy for satan. Jeg kunne bedre lide den her end den anden, faktisk. Kan du godt lide den her? Ja. Hvad? Den smager meget frugt. Den smager rigtig meget frugt. Ej, det ser frygteligt ud. Alt det frugt, der ligger nede, stinker af frugt. Der er nogen, der godt kan lide det. Det er sådan, ligesom sådan en amatør-mokai. Men det er en lysøl, 6%. Ikke en bæler heller. Ikke en bæler heller. Næste øl. Nej, hvad er dog, der kommer der? Er det med sanden en Royal Xmas Edition? 5,6%. Rigtig flot dåse endda. Vi mixer. Åh. Den smager faktisk godt. Det er en meget mild øl. Meget mild. Den er meget kedelig i forhold til de andre. Den er lidt smule mild. Smager lidt smule af hvede. Har en procent på 5,6. 5,6. 5,6. Ja. Næste øl, så. Hold røv her. Og det? Var det koldt. Nå, det var det. Det var det, du stod. Ja, der sker så meget på den øl her. Det hedder en Brewdog. Mistletoe Mafia. Og så står der, until we stand for the better beer, recyclation and independent. Ja, who cares? Det er igen en meget lys øl. Mm. Det kan jeg sikkert ikke. Det er faktisk det, der hedder en bælderskab. Ja, det er sådan en. Hvis du ikke rigtig kan lide øl, så er den fin. Så snupper du sådan en. Så er det bare. Nå, far, ser du det? Skide godt. Jeg er Volvo, whatever. Du kan ikke lide øl, men du vil gerne drikke. En Brewdog mere. En Brewdog? Hobby Xmas. Åh, oh, nej. Hobby, ligesom dig. Hobby. Det er en festhøve IPA. Du kan godt lide det. Den er 5-6 måneder. Åh, ser du det? Jeg synes ikke rigtigt, de lyder ikke rigtigt, når man åbner dem. Der er sådan... Det er bare... Åh, okay. Den lugter krydret. Hold da op. Ja, der er spice. Det er alt den anden, ikke havde. Den har den her. Jeg har faktisk også sådan lidt... Det smager lidt af sådan cigaretter. Jeg smager lidt af pis.
Den kan jeg sgu ikke lide. Den kan, der er garanteret nogen, der kan lide sådan lidt mere surlig øl. Og det har de eddermame fået, det er, mand. Altså, det er godt, det er en ale. Altså, det er en ale. Nemo, hvad laver du? Hvis du godt kan lide ale, så er den ganske fin. Det er en mild ale. You cannot be in here. You need to know. Det smager faktisk lidt mørkere, end den er. Because you need to, go up. Because we need to work in here. Prøv at være professionel her, og så... Må gik ved dig, for at kunne Nemo. Er du fuld allerede? Skal vi begynde at drikke noget mere? Ja, du har selv, jeg har selv stoppet med at drikke det, jeg fik Eva til daglig. Det er jo til synligheden noget, der rammer mig rimelig hårdt. Altså, den her, det er igen Royal, og den fortæller her på siden bitterhed og sådan ting. Det er en Royal Express, de er begyndt at føre bitterhed på siden til mig, lige fortalte om, og det er faktisk smart nok, så man står og vælge, hvis man ellers siger det. Det har den anden sgu også, det har de andre også, ja. Men nu er det i hvert fald en Xmas 5,6%. Rigtig flot dåse. Ja. Den lyder også rigtigt. Læg mærke til, den lyder rigtigt. Den lyder også rigtigt, når vi fylder op. Det er chefer der. Overhovedet ikke. Okay, det kan jeg bedre lide end nogle af de andre indtil videre. Den er fandme god. Det er nok den bedste indtil videre. Ja, det synes jeg. Den er faktisk... det er sgu faktisk en fornøjelse, må jeg sige. Den har en god, fyldig, standard ølsmag. Det er ligesom en classic. En lille smule peberet classic, faktisk. Ja. Den er sgu okay. Gå på det. Nå, så er der noget, der her mørk jul, jo. Farærsø Bryghus. Er det Farærsø? Det er simpelthen for det lokale bryghus, og det er ikke fordi, vi bor på Farærsø, men det gør vi. Jeg køber Farærsø øl på min webshop, faktisk. Mig er den eneste, der forhandler dem online. Indtil videre. Så hvis jeg har lyst til noget online, Hvis jeg har lyst til noget online, så ring til Maja, ikke også? Du kalder også mig. Du er også fuld, hvad skal du? Er bare meget glad. Skal vi lige af med det her først? Hvorfor er du så glad lige pludselig? Det var mærkeligt. Jeg er altid glad. Men det er Reasøl, og jeg forhandler dem, og jeg forhandler både jule og almindelig øl, de har. Så nu skal jeg også, nu er det så en reklamevideo, det her jo. Faktisk stor reklame. Gå ind og køb noget kiks. Ah, det var slimmer. Link i beskrivelsen. Kiks er fusk. Det var spændende at se. Nu har vi jo set, hvordan det bliver brygget jo. Du er ikke glad for mørk. Nej, jeg kan ikke lide mørk øl. Det kan jeg sgu. Nej. Og det er ikke, fordi jeg er en kælling. Men det kan måske være, at du er det. Det ved jeg ikke. Det tænker jeg ikke. Ej, Maja. Jeg skal ikke blæse det herover. Hvad er det for nogle manerer, du har? Okay, det er en øl, jeg ikke har smagt før. Det er med candy-sukker. Det er sgu ikke en, man bæller i hvert fald. Det er det satanet ikke. Hvad har den på i procent egentlig taget? Den har en ristet smag. Det er ristet smag. Ristet smag, ja. Når de skriver det, så passer det. Ja, 7,8%. Faktisk ret stærk. Det her, det er en gårdøl. Lysjul. Reasø Bryghus. På 9%. Så det er næsten snaps jo, hvis man tager det af. Den ligner vin. Har I set? Den ligner vin. Det ligner sgu da vin, når man hælder den. Meget lys. Den er ekstrem lys. Altså, jeg siger ikke, det er en dårlig ting, men den er meget, meget, meget lys. Ligesom en tåget. Det var også lige meget, hvordan smager den. Lad os smage på den. Den er god. Mm. Jeg kunne ikke lide den mørke. Den der kan jeg godt lide. Den smager sådan en meget, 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 meget fyldig Tuborg Classic. Jeg tror, den er god til faktisk italiensk mad. Det tror jeg også. Jamen, den har sådan et, der er en lille smule rødvinsmag over den, faktisk. En lille smule rødvinsmag. Altså, jeg må sige, det er jo smukt at stå og kigge på sådan en fugtskade her sammen med dig, skal. Altså. Jamen, så synes jeg, vi skal smage på den her, skat. Jeg fakturerer for min tid. Nå, der banker. Beer here. Jule. Hvad siger du der? Og der er også smagsbarometer. Er du ved at være fuld, skat? Nej, det er bare, man, det er svært at sige. Barometer. Smagsbarometer. En humlejuleøl. Som bekendt julehumlens. Ja, det kommer jeg til at sige, men der er i hvert fald noget krydder og noget appelsinskal noget i. Ja, det hedder en jule-IPA, og den har en procent på... Det er meget vigtigt for de unge mennesker at vide, meget sprudt. 6,7%. Der er meget sprudt i sådan en juleting, hva'? Og den er godt nok gylden, mig. Det ligner flydende guld. Eller flydende smør. Det er ligesom mit hår. Dit hår er ikke meget væk fra lige mit, da du har klaret øje om det der gyldne lort, du har. Jeg har ikke noget til, at det er bare, at dit hår lige sidder sådan lidt... Men de synes, at de mister sådan lidt smag i forhold til andre. Den smager lidt af loft, ikke? Du må så prøve at slikke på et loft eller en mobiltelefon. Nej, men altså, der er fri mulighed her. Den synes jeg smager lidt, den smager lidt mærkeligt. Af jern? Ja, smager lidt af vitaminer måske. Ja. Den er ikke lidt, lidt jernet. Hvorfor er vi gået væk fra det her system? Det kan ikke helt komme hjem. Er du sikker? Altså alt, man kan bare lige... Nå, så kunne du have kastet den over spærrene, så? Ja. Det her, det er en Grimbergen, og det er det, der hedder en Brasine di Noble. Nej. Noel. Brasine di Noel.
Og det ved jeg ikke en skid om, og det ved jeg ikke, hvordan det smager. Det, jeg kan fortælle jer, det er, at det er en stor flaske med meget sprut ind i, og så har den en procent på 6,5. Mm. Hvad nu? Jeg står bare sådan her. Så er det, så er vi klar til. Sådan. Så fake it till you make it, er det det, du siger? Jo, fake it till you make it. Åh, jeg lavede det her. Åh, det er det kop. Eller glas. Skål. Grimbergen plejer at smage meget parfumeret, men det finder vi ud af. Der er sådan en bismag. Jeg smager sgu lidt af... Smager lidt sådan en lille, meget svagt Holger Danske bolsje. Det der havre og bygmænd, det er bygmænd, tror jeg. Ja, det er bygmænd, der er bag. Det er bygmænd, der er bag. Fy for svært. Julefred. Det kan vi godt lide. Det er fra Tisted. Julefred. Tisted Bryghus. Nej, hvad vi har. Økologisk også. Ja. Pas på, Sigbar. Ej, nej. Ej, Sigbar. Fik du den i fjæset? Ej, der er altså været støbet i Tors & Køm, så er det jo... Ej, jeg lavede hate, altså. Hvad er det? Okay. Det her, det er en økologisk julefred fra Tisted Bryghus. De plejer at lave nogle fantastiske øl. Og det er med 5,8%, så det er en lidt en høvler, kan man godt kalde den. Skål på det, min skat. Glædelig jul til jer derude. Det er også en, du bare kan tylle. Altså, den er ikke, fordi den er kraftig smag, den er ikke dårlig. Den er sådan, du ved ikke, meget sådan en. Du står til en fest og drikker den, og så er det bare sådan dejligt. Står lige og hører lidt stille og roligt dark, lidt trampertorben lige. Det kan godt til fest, og kvinder, du ikke, det står bare, og så står de der mænd der, og det er sådan, kan du have det her? Din far må være en gud, for du ligner en engel. Oh my fucking god. Det er jeg bare vide, hvad for nogle turoplikker der er derude. Nej. Hvis du faktisk kun kan dele et løfte, så er det løft. Det er ikke simpelthen godt. Det der, hvad er det? Fortæl mig, hvad det er. Merry Christmas, Happy New Year. Smag forskellen. Hvad er det? Det er Hancock. Hancock Beer. Hvad har den af procent? Det er Hancock Beer Brewery. Skive, Danmark. Det er i Skive, der hvor Brian engang har boet. Hvor Brian ikke boet. 6,3. Skatteklasse 2. Det er bare så ryste på hovedet. De løfter sig. Skål, man skal. Igen, jeg kan se mig selv til en fest, du har drikket den her. Den har ikke nogen betydning. Faktisk en af de bedre, den vil jeg sige. Ja, okay. Tredjepladsen kommer okay. På. Den kommer på tredjepladsen. Altså, jeg synes ikke, den er dårlig. Vi er kommet til aftenens sidste øl. En smuk aften går på held. Det er juleaften i aften. Jeg skal nok lade være, altså. Okay. Har du præsenteret ikke snæft nogen? Det kører jeg da bare nu. Tisted Bryghus igen. Tisted Bryghus har nogle plejer at have nogle fantastiske øl, og den sidste, de lavede, kom faktisk på 4. pladsen, så... Og den her, det er snifnukken fra... Kom nu for helvede. Aktiebryggeri Nono 19. Og det er årets bryggeri fra i 15, 16 og 17. Ja. Det vil sige, de er gået lidt, de faldt lidt af på den, ja. Men... Den smagte ikke så godt det andre år. Julefnuk har en procent på 5,8. Stor bajer indeholder 46 genstande. Skål, min skat. Ja. Fint standardøl. Smager ganske udmærket. Har ikke noget surprise til sig, men smager fint nok. Ja. Man kan både høvle den, man kan også nyde den. Sådan ser det ud. Det er simpelthen det lineup efter... Lad nu være mig. Jeg står og fortæller for fanden. Ja. Det dårligste, efter min mening, herover noget af det bedre. Herover der kan man... Man kan jo tydeligt se, at de bedste øl står herover. Og der vil jeg gerne gå lidt... Jeg kan godt gå lidt på kompromis. Jeg vil godt rykke. Jeg vil gerne rykke på de her to. Faktisk fint nok. Og så kan vi også godt rykke rundt på de to der, tror jeg faktisk. Den der smager lidt funky. Men det her, det er line-uppet af øl, efter min mening. Jeg ved selvfølgelig godt, at jeg har været en professionel. Ej, heller særlig buff at se på, men om ikke andet, så kan min tynde arm, der slynge nogle øl ned, og det er simpelthen resultatet. Hvad laver du, skat? Du er næsten ikke set. Jeg ved ikke, om du vil se den her. Ja, Maja Bro Johansen. Så skål og tak, fordi I kiggede med. Glædelig jul, og hold kæft for, der er lortelys her. Kom vi ud på lokum, skat. Tak fordi I gad at kigge med. Det er selvfølgelig jul og ikke mindst nytår også, og jeg har faktisk inviteret Brohave med til nytårstalen i år. Han skulle være med som statist og være med til at blive grint i dag. Det gad han ikke, simpelthen fordi, at Edrik han havde travlt. Det siger jeg alligevel. Som han siger, han har ikke et skidt travlt med den her YouTube, det fordi han ligger og sover til klokken 1 om eftermiddagen, men det gjorde jeg også, inden jeg fik børn. Man bliver klogere, men Brohave gider ikke med til nytårstalen, derfor tænker jeg, at den her års nytårstale skal handle udelukkende om Brohave. Ja, simpelthen. Lige tænker man lærer. En lille sød minde til Albert Dyrlund, men så Brohave resten, synes jeg. Det synes jeg. Skål på det, skat.
Og hvis det skal have den bedste juleøl, ja, efter min mening, det skal jo være en bæller, når det er jule, ikke? Så skal man jo bælle et par bajer, så det skal være Royal Express Blå, ikke? Det er den bedste, det er en 5,6%. Lige ned i sækken, du. Skål, lige ned i julesækken. Og hvis du skal have den bedste snack, så er det no crap. Står du og reklamerer på din webshop igen? Nej, det er bare no crap. Ja, hvor kan man følge dig hen? På Vunkerfabrikken. Ja, det er kraftigt. Men tak fordi I kiggede med. Ha' en dejlig jul. Skriv, hvilken øl I synes er den absolut bedste nede i kommentarfeltet. Hvis der er nogen, der skriver grøn Tuborg, så flipper jeg fuldstændig skrå. Ikke også? Så skal I gå med. Det er sådan en Roskilde-øl. Skål. Skål.